Der kommer bare en lyd, og man kan bare høre med det samme. Det er en nice lyd. Ja. Det er sådan noget reggae dancehall. Egentlig ret meget deres egen lyd, men hvis du sådan skal forestille dig lidt, hvad det er, du kan tjekke mod det her fars rum, men det er nok mest sådan, du ved, blive glad-agtig, salami, raske penge og sådan noget. Så det var en rigtig, rigtig god lyd, synes jeg. Jeg er helt enig. Det var et stort band, det her. Der var 2 forsanger, der var en bassist, en guitarist, der var en på noget blæs. De var 7 i bandet. Ja, det var virkelig, virkelig seje. Sindssygt god lyd, faktisk. Ja. De spillede en rigtig god koncert, i hvert fald en time eller mere, og folk, altså der var gang i floor, og der var sing-along, og alt muligt, vi dansede rundt. Flotte mænd, de var sjove, og de var gode, ja. Ja. Jamen, de var faktisk, på ærligt, mega gennemført band. De er sådan rimelig gakket deroppe, og det... og showet eskalerer på en eller anden måde i, at der bliver talt noget om bassistens klunker. Ja. Med det Jeg tror, ord, de synger også om klunker. Ja. 10 sekunder. Ja. Så var klunkerne væk igen. Ja. Billedet, der brændte fast på min nethinde. Fars Rum TV.